I Køge Kommune har vi i mange år været vant til, at der er et børnebyråd. Nu bliver der i stedet oprettet et børneråd. Der går det ud på, at de mødes med politikerne 4 gange om året. Og det vil vi meget gerne, fordi vi vil gerne have en dialog. Vi har et skoleråd, vi har et dagtilbudsråd, kan man sige. Vi har mange andre råd, men vi har jo ikke rigtig nogen, hvor børnene er med, hvor de kan komme i direkte dialog med os politikere. Og det ser vi meget frem til. Så nu laver vi, det svarer lidt til man fælles elevråd, men hvor de så får en direkte kontakt til os 4 gange om året. Børnerådet bliver en selvstændig organisation, og børnene vælges ude på skolerne. Så rådet kan vi nærmest sammenlignes med ældrerådet. Og her bliver det så bare børnene, der kommer og taler med os og siger, hvad er det lige, vi synes, der rører sig? Hvad er det, vi synes, vi gerne vil fortælle jer, der I skal kigge på? Og det er jo et led i vores børne- og ungepolitik. Det har stået der længe, og vi har haft nogle problemer med i forhold til, hvordan kan vi lige kan man sige, få skabt noget, der er rigtig godt og brugbart, som også, hvor vi egentlig føler, børnene får muligheden for at tale med os, men også, at vi vil meget gerne tale med dem. Aldersgrænsen for et børnerådsmedlem er 16 år, men Jonna Stark forventer sig meget af de kommende rådsmedlemmer. Man kan jo sige lige omkring nu her, at det har måske været for meget at bede dem omkring skolestrukturen, og de, altså fælleselevrådet har jo udtalt sig, kan man sige, i høringssvarene, men det har måske været for meget at gå direkte i klins med det her, men der kan være andre ting, hvor man siger, at der er noget, I synes, vi skal se på. Det skal jo være set med børneøjne, når vi andre ser, så er det jo altid med voksneøjne, den erfaring, vi har. Og derfor er det jo op til dem at sige, hvad er det, vi synes, I skal se på, som vi faktisk måske egentlig ikke kan forestille os på forhånd. Så der er meget åbent. Og alt andet lige, om det så er børn, voksne, ældre, altså ja, ældre også voksne, men altså hvilken aldersgruppe vi har, så er det jo noget med, at man bliver klogere på, når man mødes med hinanden og sidder og kigger hinanden i øjnene og snakker sammen. Samtale frem og forståelsen. Det gør den, det er helt sikkert. Jonna Stark ser også en helt speciel sidegevinst ved sådan en råd. Der er jo altid nogle børn og unge, der har lyst til at gå ind og blande sig og sige nogle ting, være talerør for nogle andre. Så der er den sidegevinst i, at man kan, udover de også er med til at sætte dagsordenen, kan man sige, at agendaen her, så er der også en del af et demokratisk spil, som de får lov at påvirke. Og måske ser vi så en kommende borgmester. Mange af dem har jo startet der. Der er faktisk eksempler på byrådsmedlemmer, som startede deres karriere i børnebyrået. Den opmærksomme seer har sikkert i billederne fra de tidligere børnebyråd spottet Rasmus Feldt, der 3 år senere som den yngste blev valgt ind i byrådet.